i det gode vejr. Nej, mor. Hej, vil du med at bære? Nej, jeg er for fed. Det er Lisa, min søn er for tyk. Hjælp mig. Okay, jeg kommer. Vi fik en ny deltager sidste uge med navn Geo. Han er lidt kraftig, men det er jo meningen. Vi skal gøre ham tyndere. Kom nu, Geo. Du kan godt. 1, 2, 3, 4. Kom så, Geo. Jeg kan ikke mere. Hej. Hej, babe. Det her er, hvad Geo spiser. Og det er det her, han burde spise. En måned senere med hård træning og sund mad. Her kommer han! Geo! Sådan ser du ud nu, og sådan ser du ud før. Du får et års forbrug af frugter. Farvel og tak, fordi du vil være med i Supersund. Så lidt. Farvel, og tak fordi I så med.